Hvis du vil have sådan noget sjov, så skal du komme her. Det er den bedste aften for dem. Velkommen til TVVC. Den 20. juni, der har Stensbygård åben have, og øh, der er rigtig, rigtig mange ting at opleve her. De har træer, der er over 150 år gamle. Ved 14. tiden er der en guidetur, hvor man kan høre om de forskellige Øh, træer, der er. Maria, den 20. juni, der sker der rigtig meget her på stedet. Hvad er det, der sker? Vi holder åben have, og det gør vi fra kl. 11 til kl. 17. Og vi håber, at øh, så mange, der har tid og lyst, og hvis vejret er mere, så komme ud og, og være i haven og opleve haven. Der er gratis adgang og øh, hvad skal der mere, så er der, der laver vi også en rundvisning ved tiden, hvor jeg fortæller lidt om havens historie og går en time rundt i, i haven og, og kigger på, på hvad, hvad der sker her og fortæller lidt om havens træsamling. Og det er over 150 år siden, de første træer blev plantet her, og så er det ellers blevet sjældne planter og træer, som rigtig mange, der har forstand på det, kommer og beundrer. Ja, det, det, det er sådan, det er endt. Der, og der er endda også træer, der er ældre end det, som jo stod her i forvejen og som da man anlagde den her gård, det jo højst sandsynligt har været måske et solitært træ, der har stået på en mark eller noget lignende, som man alligevel synes var, var pænt. Der står blandt andet nogle gamle egetræer, som, som er ældre. Øh, og vi har da også et enkelt, der er væltet og kunne tælle overringen, og det kom der op på ja, 300-400 år. Så, så, der har jo også stået nogle træer, der, der, var, der, er, altså der, står også nogle træer, der er lidt ældre, og så er der kommet mere sjældne træer til, ikke? fordi de skiftende ejere af stedet og generationer, har ligesom haft hver deres sådan kan man sige, passion eller interesse. Og, og det, der måske så dag sådan rigtig fylder meget, det er særligt de her øh, nåletræer, der har nordamerikanske nåletræer. Det var det, min morfar var meget optaget af, fordi han havde boet i USA i starten af 1900-tallet, og derfor taget frø med hjem og, og hentet frø, når han var i USA og, og plantet nogle træer. Så har de fået lov til at blive store, fordi den have, der var der plads, og det er, måske, det er så i dag, at de måske til en vis grad ikke helt så sjældne, fordi at der er mange øh, træer også. Nu er det mere normalt, og, eller man kan købe i et planteskole, kan man købe mange eksotiske træer, men her har de fået lov til at gro, og de har stået længe, og de har fået plads. Fordi, øh, som man måske også vil ane, så, så, er der ikke så mange naboer så lige rundt om hjørnet, så det der med at træde skygger eller noget lignende, det er ikke helt det samme problem. Det er en spændende have, den er privat, øh, men en gang om året så vælger glæde offentligheden ved, at der er åben. Hvor meget bruger I den selv? Jeg tror lidt ligesom andre bruger deres have. Altså, altså nu, nu, er den, det er rigtigt, den er jo lidt større end, end, de fleste haver, så vi bruger den jo også til sådan, man går tur i den og lufter hunden i den og, og er i den, og selvfølgelig også er i den og nyde med at passe den. Altså, det er da også en stor del af det at have en have, tror jeg også, at det er der med at gå og dybest set kuratere haven hele tiden, og øh, gå og rette lidt ind, og, og, det, det har jo noget meget mentalt helende at gå der i ukrudtsbedet og ordne Det tror jeg, der er et eller andet. Eller ja, når man kommer i en vis alder. Nu er jeg selv kommet i den alder, men jeg, jeg synes, det er interessant. Så vi bruger den meget, som sådan, som tror jeg. Som man bruger en have. Og så er det også dejligt at kunne øh, byde andre ind og komme og, og, og se haven og opleve og få glæden af det, og dem med det interesse for træer og buske og blomster. Men det er vel også skønt at stå et eller andet sted og filosofere over øh, historien bag det træ efter en travl hverdag? Ja, det er det måske. Altså, jeg, jeg, tror, der er... Jeg, jeg har hørt om så mange forskellige, der er jo meget spændende, at man krammer træer, ikke? og man skovbader, og man gør forskellige ting, ikke? som er, er ligesom blevet nogle fænomener, vi hører om. Men, øh, men øh, jamen, jeg tror, du har ret, at det er sådan noget, det er der er noget utrolig roligt og måske selvforglemmende ved at være omgivet af, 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 træer og naturen i form af træer. De står der og har mange år bag sig, og man ved jo, at de har oplevet alt muligt, og de er levende, og samtidig så er de jo også stille. Og så pludselig, så kan de jo være vilde, ikke? Når de bliver gamle, og så falder der en kæmpe gren ned, sådan midt i det mest stille vejr. Så sker der et eller andet, ikke? Så det, det er jo det er roligt og forunderligt, og så samtidig er det også vildt, sådan et træ. Hvor mange træer har I? Jeg ved det ikke, men vi har mange. Men jeg har... Vi har lavet nogle, fået lavet registreringer af, af en stor del af, af træerne, øh, både tilbage i starten af 70'erne og så også senest i øh, 2000 eller udgivet i 2013, hvor en øh, speciale studerende fra Københavns Universitet øh, lavede en genop en opdatering af registranten for 71. Øh, så vi ved, der er flere hundrede forskellige træer, men øh, vi har ikke sådan talt op på den måde, fordi så er der også nogle træer, der ikke er registreret med i registranten. Så det er de mest sådan sjældne, eller de sådan mest øh, der ligesom er blevet registreret. Hvem med det, der samtidig kommer og øh, får lov til at komme og beundre øh, træerne? Ja, det, altså hvis man er særlig interesseret, så er vi meget øh, åbne over for at folk øh, kommer, altså sådan dendrologiske foreninger og, og lignende, øh, og kommer og, og ser træerne. Og, og det er jo altid spændende at have at, at netop det faglige besøg, fordi øh, sådan noget mere at bestemme træer er ikke bare lige til. Ja, de fleste af os kan se forskel på en e og en bø og et græntræ, Men når vi kommer ud i, om det er en hybrid af et eller andet, så bliver der også sådan, at den nu er registreret rigtigt? Og hvad er det nu for en type? Er det en han eller er det en hund? Og så videre så videre. Så det er altid spændende at gå rundt med, med fagfolk, og det, derfor er vi meget glade for at have, have dem på besøg. Og så derved jo også derigennem lære endnu mere om, om samlingerne, og de spørgsmål, der også rejser sig omkring det her med træ og træsorter. Det må vel også være skønt for jer, når der kommer en eller anden, der har forstand på det, som står og, og falder i svime over et eller andet træ. Ja, yeah, altså jeg vil sige, det var, det var interessant. Der er en international dendrologisk forening, som har gæstet havet en, en del gange over en lang overrække. Og, øhm, og det er altid spændende, så kommer sådan nogle apparatledere, altså træsamlingsledere fra rundt omkring i, i Europa, og, øhm, og, og der kom en og og faldt helt i svime over øh, et af vores træer, et træ, som egentlig er et helt almindeligt træ, man ser i mange villahaver. Øhm, men han var helt vild, og tog masser af billeder af det, og så tænkte jeg, så man spørger, hvorfor tager du så mange billeder af det her træ? Hvad er der så interessant ved det? Og det, han synes, der var så spændende, at her havde det fået lov til bare at gro, og gro vildt, og vi kan komme forbi det, øh, så I også kan se det. Men altså, det her med, at man plejer faktisk at klippe det, og trimme det, og holde det nede naturligvis, når man bor mere tæt bebyggelse. men det, han synes, var så fascinerende, at han ville gerne vise folk, at de kunne også bare lade det gro og ikke formklippe det. og det kunne man se her. Så det er jo sådan noget, man lærer også ved at få sådan nogle besøg. Så det er med også at få ikke bare den her faglige viden, men også bare få et blik. Hvad er, det, man skal, hvad er det, der kan være interessant at se og ved et træ? Der kan man værdsætte ved et træ. Maria Dan. Ja, det er det. Det er altså en kul cool og, og, typisk så vil den ikke være helt, blive helt så høj. Vel? Men, og så har man formklippet den. Så, der er navnet altså kugle. Cool, ikke? Men her der har den altså, der har den jo så fået lov. Men enten har man givet op. <laughs> ikke med at beskære den og sagt, gud, nej, det har vi ikke tid til. Og så har den fået lov til at, at folde sig ud, og det var det, han, øh, ham her apparatlederen, synes var så spændende, og det var at han blev ved med at tage alle de der billeder, fordi han synes at han kunne vise folk at se, hvad det her træ også kan, når det ikke bliver civiliseret eller trimmet. ikke? Øh, så øh, så det, det, det gav bare for mig, sådan, nå, det er også noget af det, der er interessant ved øh, at komme i sådan, i, i sådan en have som den her, det er, at man kan se nogle forskellige udviklingstræk hos nogle træer fordi de har fået plads. Og så kan man endda se, når man kigger på det her træ, nu er det ved, at jeg ikke rigtig have plads nok, fordi de kæmper jo om pladsen. Ikke? Så der står den der østriske fyr herovre, ikke? og den, øh, den holder heller ikke igen. Altså den, øh, og så er det er jo sådan lidt det, der er måske øh, ansvaret, når man så har sådan en træsamling. Det er jo hele tiden også at tage nogle beslutninger om, skal man så bare lade dem filtre sammen, eller skal man begynde at beskærer lidt. Men stresser man ikke træerne, hvis det er, at man begynder at skære og beskære dem? Jamen, jeg tror også, det kan, det kan sådan set det er også stresse dem at være... Hvis, jeg ved ikke, om det er stress, men, men, det kan også påvirke dem i hvert fald. Og hvis de står meget tæt og ikke kan få lys nok, så kan der blive for fugtigt i et miljø omkring dem, og så kan der dannes en del øh, form for Ja, det er jo Svarm. svamp eller sådan noget ja. ikke på grenene. Ja. Så det kan også ligesom, det er måske heller ikke så rart for træet dybest set. Så det er sådan lidt, hmm, hmm, øh, det er jo det, der sker, at man synes, de er, når de er små, de her træer, ikke, så kan de jo sagtens være der, der ved siden af hinanden. Ikke? Og det erfarer vi jo rigtig meget. Også hvis vi bare drejer os den vej, så har vi en erfaring øh, i det med, at øh, de har mange træer, ikke, og mange forskellige træer, og, og så har de været små alle sammen en gang og de er blevet sat sådan ved siden af hinanden. Så man synes, at der var plads nok, og så... Oh, og så er nu opgaven, lidt som jeg står overfor, og ikke rigtig har kastet mig helt ud i, det er jo egentlig at trimme dem og beslutte, at du skal være lille, og du skal blive høj, og du skal blive bred, og du skal blive smal, for at de kan være der. Hvad er det? Man skal tage den der rigtig kedelige beslutning, ikke? og det er jo at sige, du, du, ah, skal, du, du skal ikke være der, for du er for almindelig. Ikke? Det, er jo sådan, det er jo ikke, det er jo ikke ja. så godt. Hvad er jeres forudsætninger for at kunne beslutte, om det skal beskæres eller ikke skal beskæres? Ja, yeah, altså sådan, man kan jo sige det. Jeg er jo ikke gartner, <laughs> Men så det er jo noget med at læse om træet ikke? i øh, havebøger. Og det er jo det, altså det jeg gør, at slå op, ikke, hvor stor bliver den egentlig, eller hvad bliver den typisk. Og så ligesom se, at øh, nogen har forudsætninger for også at være små og buske, og kan også vokse sig til et, et, et større træ. Og så, så er det jo sådan lidt et, en afvejning derfra ikke? til at at trimme dem og det er meget inspirerende vi havde sidste år besøg af en japansk eller en, en gartner som har arbejdet mange år i Japan og nu arbejder i England, og det var meget interessant at høre hans erfaringer med at, at trimme træerne, hvor de pruner på engelsk, man pruner træerne, hvor man altså, så har forskellige stier, og man i forskellige højder og sådan meget. Man kan forestille sig en japansk sirlighed, ikke? At man klipper træerne til. Og det, det sagde han, det var en måde, man måske kunne gå til det her på at tænke det sådan som lidt som man gør i Japan med at klippe noget, lemmer smalt eller noget der man stort, og, og man kan blive ved med det. Der er et øh, træ, hvor I har vurderet 400-500 år. Ja, det er, det er, de her egetræer, som vi tænker er, er nogenlunde i den alder. Vi havde en, der faktisk stod mere eller mindre, hvor vi står, som væltede for 15 år siden. Og der kunne vi jo til åringen. Og der kom vi jo derop kom vi op på, tæt på 400. Så, øh, så, det er det, vi skyder dem til. Og det er jo nogle af dem, der har stået der jo før, man anlagde en have. Men så er de jo blevet en del af haven og har jo kunne give en perspektiv nærmest fra starten af, fordi man har fået noget, der var højt, hvis man har plantet noget nyt ved siden af. Men det, jeg synes, er sjovt ved at stå her, er også at se, at der her har vi plantet så i, man kan se inden bag de her sådan snehegning. Øh, der står der nogle, øh, yngre øh, egetræer og mange forskellige egevarianter. Og, og det er egentlig tanken, at øh, det er sådan lidt pædagogisk og formidlende, at man kan se på, hvor en e er ikke bare en e. Øh, det, der er den mere sådan, traditionelle europæiske E, men der er også mange andre varianter af E, og dem kan man så se her. Øh, de står så her, og så kan man se, hvordan bladene er forskellige, men alligevel et egeblad. Og det er jo sådan, når vi sådan udvikler træsamlingen, og er nogle gange også at få dels øh, træ, træer i gave, eller at vi indkøber nogle træer, så, så, skal man jo finde ud af, hvor skal de så stå henne? Ikke? For det er, jo, det er, jo, ikke, fordi der mangler træer som sådan. Så, øh, så, så var det her en beslutning om at sige, at her kan vi måske lave noget, hvor man også kan formidle og se på, at E er mere end bare E. Der er mange E-typer. Når I har snehegn omkring, så er det hensyn til rådyr, ikke? Jo, det er for, at råvildtet ikke skal stå og feje. Ja. At de der forårsbukke ikke skal stå og feje op af, af træerne, det har de jo ikke så, så godt af. Nej. Nej. Hvad sker der, at der kommer nogen med nogle specielle træer som spørger, har I den, og det har I så ikke? Ja, det tror jeg. Det hender. Men øh, jeg, kan, jeg har ikke lige sådan en... Øh en op eller en erindring om at det lige netop var sket, men vi har igennem mange år og det er fra mine forældre har har indkøbt træer via en planteskole på Fyn, Arne Vagn Jakobsens planteskole og han er meget ved jo, hvad vi har i haven, og ofte når han har været på nogle ture, eller har fået nogle frø hjem og har opdyrket dem, så, så har han været utrolig generøs. Og så giver os nogle eksemplarer, noget, han ved, vi ikke har. Og det er jo, det er jo meget spændende, for der var senest fik vi en, en sjælden japansk lind, som vi så også har fundet et sted til at plante. Så det er en god ven Ja, det vil jeg sige helt bestemt, og også netop en, der er god at tale med, med faglig sparring ikke? omkring øh, træerne, og så er det jo spændende, at en, der er så, så, passioneret og tager rejser hele verden rundt og, og, og finder, og ligesom synes, det er spændende at se, hvad kan man få til at gro i de her klimatiske forhold. Ikke? Maria, den 20. juni, der kan man uh, købe æblemost her fra Stedet, og det er nogle æbler, der er plukket her mm. lige præcis. Ja, det er rigtigt. Det her herfra, fordi haven er jo også en spurgt, hvad bruger vi haven til? Og det taler jeg mere om, hvordan vi sådan, man går rundt i den, og hvad man sådan rundt til. Men det er jo også en nyttehave, kunne man sige. Ikke? Så der er også frugthave her, og vi har også en lille bitte køkkenhave. Øhm, men frugthaven her, der står vi med den gamle frugthave med gamle frugttræer, hvor det primært er gamle danske sorter. Så det dem plukker vi, og så moster vi dem øh, jo en gang om året, og har vores egen æblemost, som, øh, som vi så også serverer, og man kan købe, til, når vi har åbent have. Der er også en sort herfra, øh, området, ja. øh, som I også har. Ja, og den står faktisk her i sin lille version. Der er øh, nogle stiklinger, som er plantet i år, og som blev øh, taget af som hovedkviste for sidste år. Det er fredskovsæblet, øhm, og som øh, er udviklet af en øh, gartner i øh, 1902 og som vi kender fra der er noget der hedder Mathisens æblebog fra 1913 hvor æblet bliver beskrevet øh, og så kender vi det derfra. Øhm, og det er jo meget sjovt at på det tidspunkt var der mange sådan gårder der, der der lavede deres egen æblesort. Så der er egentlig her lokalt, og det er der også nogen, der har dyrket på det seneste. Øh, der er en del lokale sorter. Der er i hvert fald en 12 forskellige sorter, som man kender til. Øh, så det var meget sjovt. Og det er alt sammen sådan lidt fra den samme periode, hvor man altså gik op i det at, at forædle æblerne, ikke? Og, og lave sine egne. Og det var jo, fordi æblet var så altafgørende i kosten. Øh, og, så at, og man havde... Øh, for at kunne have nogle æbler, tit også der skulle kunne holde lidt, så man kunne få nogle gode vitaminer også senere på sæsonen, og de fleste andre frugt og grøntsager ligesom var gået på hældning. ikke? Maria, det må være skønt og sådan grave i fortiden, fordi nu fortæller du det om en, der har opfundet et æblesorten, en anden, noget andet, noget tredje. Jamen det er det er spændende, men der er jo nok også lidt faglig skade af, at jeg er, jo, jeg er jo uddannet etnolog og arbejder som etnolog. Så jeg, jeg synes jo, det er spændende med, at noget har en, en historie og en identitet igennem at have en historie. Og det kan ja, det, det interesserer mig så der. Så, så her er der jo, kan man sige, meget, at man kan dykke ned i sådan et sted, når man bor så sådan et sted som det her. Hvad er en etnolog? Med lidt andre ord, kan man sige, det er en kulturhistoriker. Det er beskæftigende, men ligesom nu skal det meget, meget firkantet ud. En historiker ved alt om kongerækken og den politiske og den økonomiske historie, så ved etnologen mere om hverdagslivet og dagligdagen, og hvordan det har været som almindelige mennesker at leve. Og det er jo fantastisk sted, du bor. Ja, det er det. Man skal bare nogle gange også bare bo her. <laughs> Der, Vi står foran en sovetop. Ja. En, en særlig en af slagsen. Det er et mammuttræ. Et Sequoia gigantium, tror jeg, man skal udtale det. Den øh, er plantet i 1951, og jeg har ligesom vokset op med, at det, det er noget særligt. Og det særlige ved det er dels, det, at min morfar plantede den og havde øh, frøet med hjem fra USA, fra Vestkysten. Og øh, på det tidspunkt var der ikke så mange af de her mammuttræer i, øh, i landet. Det, der er kommet sidenhen. Men den har igen også fået lov til at vokse. Og så har den altså artet sig på en måde, hvor den ikke ligesom trækker grenene op, men at de går helt til jorden, så den får den der sukkertop sådan, øh, udseende. Og den. Øh, ja, fordi den ligesom. Der har på en eller anden måde i familien altid været talt om det her træ og ligesom, ej, nu står det godt, og har det nu vand nok, og, og alle de der ting, man nu kan tale om med sådan et træ, så betyder det noget særligt, så det er også et af de træer, når vi kommer kørende hjem, og man kommer kørende fra Stensved og ned ad Skovstræet, og vi ligesom kan skimte træerne her, så kan man ligesom se, om den står. Det skal den jo helst gøre, ikke? Og den, den kan man ligesom se lidt på afstand, og det er sådan lidt, åh, så er man på vej hjem, og alt er, alt er nok godt. Så, øh, så den betyder øh, et eller andet kan man sige, men, øh, men det er også sjovt, at den står så fint, ikke? At den har grænende øh, hele vejen ned. Så i blev den mål, da vi lavede den sidste registrant der i øh, i 13, der blev den mål til at være de her 22 meter høje. Hvad er den så blevet nu? Det, ja, det kan man jo prøve at gætte. Jeg ved det. Marie, øh, vi andre, vi har 24 timer i døgnet. Jeg tror, I har mange flere timer i døgnet, fordi når I kan nå at komme rundt alle de her steder, hvor er, der er, der små kroge, og hvor I kommer ned med madkurven og en kaffekande og, og, så videre. Øh, hvor meget kommer I rundt her i dette kæmpe område? Jamen, jeg synes, vi prøver at bruge det og have glæde af det, for ellers ville det jo også være lidt en skam. Og det skal ikke, altså, selvfølgelig er der også noget pligt, og der er noget, der skal gøres og ordnes og og der er jo også en medarbejder, der er meget, meget flittig i, øh, i haven. Og som, hvis han ikke var der, så, så kunne det jo ikke lade sig gøre overhovedet, når vi andre... Var. Så var det vokset til. At, ja, altså så var det bare træer. Køb. <laughs> <Tjø. laughs> ja, men øh, man kan nogle gange godt ønske sig tid på dåse, ikke? Men øh, det findes ikke. <laughs> no. men, øh, men altså, vi prøver på at og, øh, ha, nyde det også, og have glæde af haven, ikke? Fordi hvis man ikke ligesom... Så, man kan også hurtigt se sig sur på en have, tror jeg. Og det kan, man også gøre, det kan jeg også godt gøre nogle gange. Jeg tænker, ej, gisp, skal jeg nu også. Men så, når man er der, så, så, sker der måske noget fortryllende, fordi planterne og træerne er så venlige ven, og spændende at kigge på. Så der er en oplevelse i det. Fortæl, hvad der sker den 20. juni her på stedet, og hvordan man finder det. Ja, man kan finde noget om, at vi har åben have på vores hjemmeside, stensbygård. og så har vi også en Instagram-profil, der bare hedder Stens Der står der om, øh, hvornår det er, at det er kl. 11-17, og der står adressen og så videre. Så for den vej rundt kan man finde det. Og, øh, og så, hvad hedder det, jamen øh, så er det som sagt, med kommer og så skal man jo egentlig bare gå ud og, opleve haven. Øh, vi har så også det krydderi oveni, at vi har en lille café, og, så man kan også købe en kop kaffe her, og måske et stykke kage, eller hvad vi nu får tryllet frem til den tid. Øh, og så laver jeg en rundvisning ved to tiden hvor det, jeg tror, det, det, plejer at tage sådan en, en, times tid at gå rundt i haven, og jeg lige fortæller lidt om havens historie og, og træsamlingen.